Hej alle sammen. Hej. I dag der skal vi, eller sådan vlogger vi Uhyggelig stand, der ligger sådan nede ret tæt på os, og der kommer vi så til at filme lidt. snart dernede. Ja, vi er snart dernede. Okay, den ligger lige derinde, hvis I kan se. Det er virkelig uhyggeligt. Okay, vi er her nu, og vi har tænkt os at gå derind. Ej. Åbn begge to. Skal jeg gå ind først? Ja. Tøjler eller også. Iste. Den ser lidt ny ud, iste. Det skulle være klamt. Prøv lige at åbne den. Ej, Det var glas. prøv lige at spille på det. Nej. Ej, jo. Det er det ikke. Prøv lige at gøre det igen. Chok. Jeg kan se. Jeg ved, der er nogen, der ejer det her sted. Ej, sådan der stod det slet ikke ud, der var sådan en nye ting, kan du ikke se det? Stå med. Jeg så det. Okay. Det er godt, ja. Ej. Nu kan jeg bare lægge glas på, det siger jeg ikke. Nej. Jeg tror, der står køer eller sådan noget. Mhm. Det er en strile sted, kan du ikke se det? Jo. Det er der. Mhm. Okay, vi er nu på vej hjem igen. Ja. Det var virkelig gysligt. Men vi slutter den af nu. Lige nu der går vi egentlig bare hjem. Yes. Hej.